Jeg må sige til, hvis ikke jeg snakker højt nok. Jeg hedder Mads Rasmussen, og jeg og Christian, vi synes, vi vil lave et lille trylleshow. Men det er også dem. Hvad? Det er også dem. Nej, det er ikke. Christian kunne ikke være kære. Christian kusterer som stativ i dag, og det finder jeg ud af, at vi skal lige til trylleshow. Så nu skal jeg tiltage Smash Magic, og jeg synes, vi skal starte med at varme op. Er I klar? Ja. Hvis I lige løfter armen. Det er faktisk første gang, alle gør det. Og så gør jeg sådan her. Og så gør jeg sådan her. Og så siger I, Mads, du er Gud. Mads, du er Gud! Det er godt. Så er det igen. Så er det ned med livet i lungen. Så skal I lige have lidt benplads, skulle jeg til at sige. Nu skal jeg ældre og dræbe mig med. Nej, jeg er lige en arm sådan her. Den er sådan her. Kører jeg midt over. Og det var fandt. Ja, nej, forkert. Du skal vende hænden sådan her. Jamen, du er ikke så faldet lige. Ja, og så griber du fat. Og så tæller jeg tilbage, hvad er det samme til mig? 1, 2, 3. Og der er nogen, der er jeg vil ikke få det langsomt. Jeg synes, vi skal ligge ud med en korsvaks. Og til det skal man bruge en tusch. Det var han jo også. Det var det bare. Du skal ja. Jeg ved ikke, hvor meget det kan se. Det er spændt kort, ikke? Men der skal heller ikke så meget til, hvor man ved det. Jeg synes, jeg stopper lidt til morgen. Ja, så godt. Kig på det. Vis det til alle mennesker i det hele taget, undtagen mig. Og fortæl os, hvad det er, vi kan ikke se det. Er du der? Kan jeg gå til at skrive under på bunden? Ja, du er væk. Og en stor underskrift, og så viser lige igen, så folk kan se, at du er meget skrevet. Vi gør det med på alle. Nu er der sgu da ikke vand, mand. Er vi kommet så? Alternativ er der. Vil du lige holde det åbent? Jeg holder det åbent. Har jeg ikke spildt nu? Du må ikke glemme kortet. Du kan så til heller ikke glemme din egen underskrift. Nej, jeg kan huske det. Hvis du får den der i. Og så vender vi lige tilbage til det. Ja. Nu skal jeg bare se her. Fordi jeg har købt en malebog. Nej. Åh, sådan der, tak. Jeg tænkte på, at I lige skulle hjælpe mig med at lige kaste nogle farver op i bordet, bare lige for at få dem farvet, ikke? Fordi det kan godt være, at der er alle mulige billeder i, men lige farvelok. Så hvis I altså lige tager nogle farver, så jeg kan haste op på. Kom så! Dybt åndssvagt. I lige måde. Tak. Nej, jeg sagde samme farve, men vi skal lige have farverne med i retur igen. Så hvis I lige griber os heldigt på de rigtige steder. Grib nu! Ej, på lige nu slår det! Jeg tænkte på boldtrækket. Gud, jeg er ikke så meget til at sige, at det er lidt så bolde. Men der skal meget til at sige, at... Put den ned i hånden, så forsvinder den. Det er godt, Charles. Der er ingen bold i hånden. Ah, den er der stadig. Hvad? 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 Ja, du har dem inde i den. Hvad er det, Kilden? Hvor er jeg? Som skuldekunstner skal man være utrolig fingernem, og det tænker jeg ikke er, men jeg synes lige, at jeg skulle sige det alligevel. Det er godt nok. Vi kan gøre det svært. Åh! Oh. Ja. Og så lige sidst. Jeg har godt, du kan sætte der. Selvfølgelig kan man kåre over. Det er godt, at jeg gør det.
fisherman is. Hop på det der! Kan du huske dit kort? Hassan, prøv lige at holde billedet op. Jeg har ikke været nærheden, vel? Nej. Du ligger ikke kortet? Spørg dame. Ha ha ha!